Hejsa og velkommen til. I den her video der vil jeg snakke lidt om noget nyt, jeg har fået. Indledningsvis har jeg set, at jeg åbnede kassen, og vi lige stod indholdt i kassen. Og som man nok har kunne se, hvis man ved lidt om det, så er det et sådan jumpstart-batteri. Og man kan sige, at der findes mange forskellige varianter og typer, og jeg har ikke det store viden omkring det, altså hvad der er bedst og noget, men valgte fandt på den her Logitor, som hedder model AV401. Og det jeg godt kunne lide ved den, det var primært de funktioner, den har. Man kan sige, den har jo en vis størrelse, men i forhold til hvad den kan, så synes jeg faktisk, at den er sådan rimelig kompakt, og så vejer den heller ikke alverden. Man kan få mange forskellige varianter fra Logitor. Nogle der er meget mindre, hvor det er bare et batteri. Men den her har så indbygget lygte. Så har den luftkompressor, og så har den, de kalder det en højtryksrenser, men altså den kan pumpe vand indgang her og så udgang her. Så har den selvfølgelig stikket til startkabler, som egentlig er, hvad skal man sige, helt grundlag for den maskine her. Så har den et strømudtag og indgang, så kan man sætte cigaretten og stikke i og lade fra bilen for eksempel. Og så har den USB og USB-C indgang og udgang. Og det vil sige, at du kan trække strøm ind og ud af den. Altså, man kan lade op, og så kan den også afgive strøm. Og den kan hurtigt lade på telefoner eller tablets og sådan. Så det er ganske udmærket. Batterikapaciteten på, altså hvis man skal lade fra den, den er på 2000 mAh, altså 20 ampere timer. Så hvis man har en telefon med batteri på 5000 mAh, så teoretisk set, så kan man lade den op 4 gange, før at den ikke kan mere. Så man kan sige, til at have med på farten, der er det alt rigeligt. Kompressoren, den har jeg prøvet et par gange nu. Og den skruer man bare på her. Omløber den lige der. Og så er det tryk start. Vælger hvor mange bar eller PSI, man vil have. Og så er det bare tryk pumpe og hold. Stopper den sig selv, når den når op til det tryk, den er indstillet til. Og jeg synes, i forhold til størrelsen, der giver den faktisk forbavsende meget luft. Nu har jeg bare pumpet den trilpe op og tjekket dæktryk på bilen, og den er, jeg vil sige, i forhold til hvad det er, så er den forbavsende hurtigt til at pumpe det op. Og nu er det selvfølgelig svært at høre på mikrofonen, men støjniveauet er altså ikke overdrevet højt i den. Så det synes jeg er ganske mærket. Vandpumpen deri, kan man sige, den der er sådan en dyse med, nu ligger den ude, for jeg lige brugte den, så jeg vil ikke tage den med ind for det vand i den, som sagt. Men der er sådan et strålehoved på, hvor der er 5-6 forskellige funktioner, den kan sprede i det, den kan lave en lige stråle. Og i en lige stråle, der er det noget lignende vandværkstryk, den laver, så man kan sprøjte sådan, jeg vil sige 5-6-7 meter væk med det måske. Så det kan jeg sgu mærke til at gå og skylde lidt af med, sådan, hvis man skal pumpe noget af en eller anden beholder, hvor man siger, man ikke, så kan man bruge den til at suge derfra, ikke? Og der er filter på susen, så den ikke tager møg med op. Så det fungerer faktisk ganske udmærket også. Og så er der selvfølgelig lygten. Så skal man lige tænde den. Tryk lampen. Symbol inden, og så kan den så lyse. Det er meget svært at se, men jeg lægger lige et billede ind, så kan man se ud i haven. Jeg har lyst med den, hvor det er mørkt. Og så kan man trykke en gang, og så blinker den så i en eller anden frekvens, for ligesom at give en eller anden form for noget signal eller alarm, men trykker man en gang til, så blinker den så SOS. Og det synes jeg også er meget praktisk, hvis man er i en eller anden nødsituation. Men det er primært bare at bruge lysfunktionen i den, kan man sige. At det er, jeg kan se fidusen med. Og man kan se hele ideen med sådan en her, det er selvfølgelig, man kan starte en bil eller en motor, hvad den måtte være, der skal have noget startstrøm, hvis batteriet er faldet sammen. Og det er jo så, hvad det var, kan man sige. Det er jo normalt sjældent det sker, men det er bare, den er rar at have. Men det jeg egentlig gerne vil have den for, det var at tage den med ud i båden, hvis det var, at motoren eller batteriet skulle falde sammen til at starte motoren, så er det så rart at have en reserve med, så man altid kan få den i gang igen. Man skal selvfølgelig altid have en anden alternativ. Det kan kun anbefale at have en lille reservemotor med eller noget, men hvis ikke man har det eller noget, så er det altså rart at sikre sig på en anden måde, hvis det er, fordi blybatterier, sådan de kan altså falde sammen lige pludselig, selvom man ikke lige regner med det. Og så er det særligt ligge ud på vandet, at man ikke kan starte og sejle ind. Så det synes jeg, den er den rigtig gode. Så det er så set
hovedårsagen, eller det den primært vil blive brugt til, det at komme med ud på båden. Og så også skulle der være et eller andet med trænerne eller noget på vejen, så er det ret. Så har man kompressorne, man kan, hvad hedder det, man kan pumpe op, ikke? Og skulle det være helt, helt tosset, så kan man jo have slangen med, og så også pumpe vand, hvis det skulle være. Nu har vi godt nok en anden pumpe med på båden, ikke? Men det er da rart at kunne pumpe ekstra, hvis det skulle være. Men ellers er den ikke så meget at sige til den. Det er jo bare, ja, lige ved landvejen, indikator, der viser, hvad strømniveauet er på den. Og så hvis man tager strøm ud, så skriver den, så er det et output, og hvis det, man lader, så skriver den input, og så er det sådan set bare at læse manualen. Der står det hele rimelig godt beskrevet i alle funktionerne, både på engelsk og på tysk. Så det er sådan set bare at gå i gang. Jeg har ikke nu fået testet selve jumpstart-funktionen. Jeg skal lige have fundet et batteri, der ikke er så godt, og så prøve det på det, kan man sige, for jeg har ikke nogen batteri, der er dårlig. Heldigvis var det der trods alt, men det var meget sjovt at kunne teste den til det også. Men det skal jeg nok komme på et eller andet tidspunkt. Så skal jeg nok lave noget mere video, når det er, at det når så vidt. Men ellers så, den koster jo, jeg mener det, omkring 2.000 kroner, 2.500, det svinger lidt afhængig af, hvor man kigger ind på nettet. Og det er det prisleje der. Og man kan selvfølgelig også få den her billigere, man kan også få den her dyre, men jeg synes, den fik gode anmeldelser og god kritik, og så kan jeg godt lide, som sagt, de funktioner, der den har. Så det var ligesom det, der var udslagsgivende, for jeg valgte den model der. Det må vi se, om ikke at den lever op til forventningerne. Men det var som sagt bare et lille kig i kassen, hvad der var, og nogle af de funktioner, den nu engang har. Så jeg håber, det kunne bruges til et eller andet. Jeg synes, der mangler lidt på dansk om, i hvert fald. Nå, tak for at kigge med. Hej hej. Bye.